Hej og velkommen til Hobby Motor. Ja, i dag var slet ikke meningen, at jeg skulle filme noget. Jeg skulle bare have det her klippebord gjort færdigt hurtigst muligt, så det kunne komme videre. Men der er opstået lige noget med det, da jeg fik det af og fik kigget på det, som jeg tænkte, at det kunne måske egentlig være interessant nok at dele. For dem af jer, der har kigget ind under sådan lidt før, så ved I jo, at de to steder her, i de to huller her, der sidder sådan to knivspindler, eller legehuse, som, ja, det, den her model, den bliver monteret nedefra, og så render remmen på den her, og så skruer man knivene fast under klippebordet med den her. Men hvis vi lige kigger på de her, så kan I se, der mangler ligesom et par ting her, og de sad faktisk meget fint, da jeg fik det skilt ad. Skal vi se, hvad fint der passer, hvor den her passer her. De sad meget fint spændt fast, og man kunne ikke rigtig se noget. Det var først, da jeg kom til at kigge rigtig tæt på en af de, jeg kunne se, der var en revne hernede. Og når sådan en den får en revne, jamen, så er det slut. Altså, så kan man ikke rigtig gøre mere. Og det her, det er fra en MTD havetraktor. Det vil sige, at reservedelene, man kan skille den her ad, det skal jeg nok lige vise jer bagefter. Bare for at få et nyt lejehus, og så genbruge lejerne, som måske er lidt slidte, og det kan slet ikke gå rundt. Så der skal nye lejehus til. Det skal der. Men det, jeg gerne vil vise i dag, det er, at hvordan jeg monterer sådan et her. Men hvis vi lige starter først, så går vi lige herover. Så får vi lige den her skilt ad, så vi lige kan se, hvad det er for noget. Jeg har selvfølgelig løsnet tingene først. Der skal man lige holde styr på skiver og ting og sager. Sådan, så kommer der en afstandsbøsning her, og sådan en kop. Og så kan man simpelthen trække hele akslen ud. Og herinde i, der sidder sådan nogle afstandsstykker her. Og så sidder der to lejer, et for oven og et for neden. Og lejerne, jamen, de går lidt træde de her, men der er ikke, de kunne i teorien godt bruges igen. Men det, jeg var ved at prøve at fortælle før, det er, at hvis man blot skal ud og have det her, og så skal man også skifte de her to lejer, så bliver det faktisk, og det skal være originalt, det skal lige siges, de her, de er uoriginale. Det er ikke original MTD, men det gør nu normalt ingenting. Så vil det faktisk koste mere end at købe sådan en her uoriginal. Så jeg har simpelthen valgt at skifte hele pivetøjet, fordi det er ikke, der er ikke nogen grund til at begynde at spille smart med at få sådan noget her samlet, og så er der et leje, der går ud efter et års tid, fordi hvis ikke man var på den, så er man der på den igen. Det tager noget tid at få sådan et klippebord af. Så jeg har simpelthen valgt at købe sådan to nye lejehuse. De ser sådan her ud. Og der er bare lige en lille udfordring ved dem. Normalt, når sådan noget her, det bliver spændt sammen fra fabrikken, kan vi bare tage en af kløerne her, så er det sådan nogle lidt specielle, næsten trekantede bolte, der bliver brugt. Og de bliver simpelthen skruet ned i de fire vinger, der er på. Og så skærer de her selv gevind efterhånden, som de går i. Og det kunne jeg også godt gøre igen. Men da jeg skulle have de her af, der var jeg nødt til at varme på dem. Temmelig meget faktisk, for at kunne få dem fri, fordi de sad meget fast. Så når man har varmet på sådan nogle her, så er de ikke lige så stærke, som de var engang. Og det gør altså, at jeg ikke vil bruge dem igen. Fordi jeg er bange for, at hvis jeg går i gang med at drive sådan en igennem her med slagnøglen, og lige pludselig så knækker bolden. Og så er jeg der på den, fordi så skal vi til at have den gravet ud og alt muligt. Det er et døje. Så jeg har egentlig valgt at bruge nogle 8 mm bolde i stedet for. Men det kræver jo, at vi ligesom får skåret et gevind her i. Og det vil da godt i hvert fald lige vise jer, hvordan jeg laver det ene af dem. Det er ikke fordi, det er så specielt spændende, hvordan man gør det. En M8 mm snittab og en lille smule olie på. Det er lige meget, hvad slags olie man bruger. Motorolie, gearolie, cykelolie, det er lige meget. Bare man lige prøver at få den her startet rigtigt.
et forholdsvis nemt at skære gevindet her i, fordi det er aluminium. Så der er ikke sådan, at det kræver den helt store indsats at få den her i. Lad os se, er vi snart ved at være der. Ho, ho. Den her, den har det sådan med at gå løs en gang imellem. Den er sådan lidt sjov. Så er vi ved at være igennem her. I kan se, at der kommer en masse dejlige sponner og ting og sager ud i den anden ende. Så vender vi lige den her. Jeg tror, vi kan gøre det her med fingrene. Som sagt, når man skal skære i aluminium, så er det ikke... Det er hverken hårdt ved snittappen eller fingrene eller noget. Jeg skal nok lige puste den med lidt trykluft. Men ellers så er ideen bare at bruge en 8 mm bolt her, i stedet for til at spænde den her fast. Lad mig lige få skåret de sidste tre huller, og så skal vi lige have flyttet noget over fra de gamle legehuse, sådan at den her den er klar til at blive monteret. Så er vi ved sidste hul her. Sådan. Så gør vi lige det, at vi lige giver det her lidt luft. Hvad skal vi så? Så skal vi have noget flyttet over. Og vi kan bare tage en given her. Hvis vi nu lige starter med remhjulet, og den der skive ligger den her. Så har vi sådan en kop her og et afstandsstykke, og der er det vigtigt, at man lige har styr på rækkefølgen. Tag lige den der beskyttelseshætte af. Sådan. Og så skal vi have den her på, men den her den venter vi lige med, fordi at, det kan man vist ikke sige, men fordi den kommer lidt i vejen, når vi skal spænde fast. Så det jeg lige vil sætte på hernede først, det er bare lige den her bolt her, så vi ikke kommer op og slås med den, eller ikke kan finde den senere. Så er vi egentlig klar til at komme over og få det her sat på legehuset, på klippebordet. Der kører vi lige over. Så er vi klar til at få vores legehus på her. Det skal stå, så falder den her ned, men det er der ikke noget at gøre ved. Sådan. Så skal vi have boltene på nedefra. Og boltene, dem har jeg alle sammen givet godt med aluminiumsfedt. Fordi man kan have det her galvaniske tæring mellem to metaller, når man har en stålbolt og aluminium. Det var lidt det, der skete med de selvskærende her. Det var derfor, de sad så godt fast. Det er faktisk sådan, når man tager gamle legehus af, så meget ofte, så brækker man simpelthen boltene, fordi de sidder så vanvittigt hårdt fast i aluminiumet. Men så er det noget med at få sin hånd her ind, hvis man kan det, og få fundet et gevind der. Sådan. Og det skal jeg have gjort på alle fire. Og så skal vi lige have dem spændt til. Så har jeg lige fået skruet skruerne eller boltene i her med fingrene. Så må vi hellere lige tage lidt hårde midler i brug her. Så, slip så. Så tror jeg godt lige, at jeg vil have en almindelig skraldenøgle på her, bare lige sådan, at jeg er sikker på, at jeg kan mærke, hvor stramme de er, fordi man vil jo ikke, det er jo aluminium, vi kører op i her, så den var god, den der. Det er bare den der også. Den der, den kan godt tage det. Sådan. Så. Der. Så. Så har vi fået den gjort fast. Så skal vi lige op og kigge
til. Det var vores aksel, der ville ud der. Fordi der er noget med de her uoriginale, at... Hvordan er det nu, det er? Jo, vi prøver at se her. Hvis vi tager en af de gamle aksler, og jeg ved ikke, om kameraet kan fange det her. Vi kan også tage det ud. Sker der sådan set. Sådan. Hvis kameraet kan fange det, kan I se, at den gamle, det er den her, der er højden på de her tænder. De er lidt større eller lidt højere, end de er på den her. Og det betyder, at den her afstandsring, den er jeg ikke sikker på, at vi skal bruge. Lige inden den her ryger i, så skal den lige have noget fedtstof. Det finder jeg lige. Så fandt jeg lige mit gode gamle røde fedt her. Det er egentlig ikke fordi, at der er noget, der skal smøres her. Men, hvor er det for noget snask? Det er simpelthen for at undgå rust. Det her, det er jo ikke sådan et sted, man kommer ind ret tit. Så lige ved at smøre det, så undgår vi problemer med rust. Så. Lad os prøve at se, om vi kan få den manøvreret ind på plads. Jeg beklager, jeg står ind foran jer. Ja, sådan lidt. Der kom den. Der er sådan en chance for, at den vil blive siddende. Så havde vi vores topkap. En drønert. Lad mig lige se, om jeg ikke lige kan finde noget at lægge derind under. Ja. Et stykke træklods. Så bliver den der. Man kan aldrig have træklodser nok i værkstedet. Fordi den her, hvis den her kommer på, så er der ikke tænder nok til at kan nå. Der er jo tænder inde i den her. Så hvis vi tager den af og lægger den på her, så kan vi bare lige have bremsen her ud af. Sådan. Så kommer vi nemlig ned og rører ved den der. Og det tror jeg, det skal nok gå, fordi bremseklodshøjden, den er den samme nu. Så der er ingen problemer med, at remmen kommer til at gå skævt her. Så skal jeg bare lige se, hvor havde jeg en stor møtrik. Jo, så er den ind foran jer igen. Skive. Stor møtrik. Og så skal vi faktisk lige have den sabbet på plads. Så fandt jeg lige en top, der passer. Det er en 15-16. del. Det er altså lettest at gøre med sådan en skralde en her. Ja. Så kan vi... Hvad kan vi så? Nu sætter en kniv på. Kan vi. Skal bare lige finde... Hvad skal jeg finde? Jeg skal ikke finde noget. Nej, det tror jeg ikke. Andet med en kniv, altså. Og de ser sådan her ud. De er lige blevet slebet. Så lad os lige komme under skørterne på den her igen. Se om vi kan få den der. Sådan. Når man så lægger sådan en kniv som de her, med det her stjernemønster, der er her, så skal man godt nok være forsigtig, fordi hvis ikke at de passer 100% og sidder rigtigt, når man skruer den her på, så maser man stjernebenene inde på akslen. Den er blødere end den kniv her. Og så kan jeg godt love jer for, så er det en ommer. Jeg kom lidt for langt væk. Sådan. Så har vi den her, og så skal vi bare lige prøve at manøvrere det hele her. Sådan. Den sidder rigtigt. Det I kan høre, det er bremsen, der går på. Kunne vi lige prøve at slå den fra? Der.
så kører tingene, som de skal. Dejligt. Jamen, det hele, det er jo så, der sker over i den anden side her, det er jo bare en gentagelse. Der er ikke så meget, der er ikke så meget morsomt i det. Jeg tænkte bare lige, at selvom det var ikke meningen, at jeg skulle have tændt kameraet i dag, så ville jeg lige vise jer, hvordan man skifter sådan et legehus på sådan et MTD-klippebord her. Næsten samme fremgangsmåde på AUP-modellerne, altså på Jonseret og på Husqvarna og Kraftsmand og hvad de ellers hedder. Vi er lavet næsten på samme måde. Der kan godt være lidt forskel på, hvordan legehusene ser ud og deres dimensioner. Nogle har fire ben ligesom her, nogle har kun tre ben. Men det er sådan lidt forskelligt. Men fremgangsmåden med at skifte dem og få dem sat på plads, den er rimelig den samme her. Der var lige tvisten her med de her uoriginale, jeg har fået købt, at stjernemønstret her til remskiven, at de er lidt højere på den her aksel, end de er på den anden. Så kan man sige, hvorfor skifter jeg så ikke bare dem her over? Fordi der er en, der har glemt at høre efter, dengang man fik at vide, at man skulle sætte kniven rigtig på, inden man spændte. Så de her, de er fuldstændig færdige. De her, de er mast helt. De skal næsten være spidse, ikke? Det er de ikke. De er helt flade. Så den her aksel, den duer heller ikke mere. Jamen, det var været med den her gang. Kommentarer hellere end gerne. Hvis I ikke abonnerer på Hobby Motor, så ville det være fedt, hvis I ville begynde på det. Ellers så har jeg ikke så meget mere med i dag, enten det var lige lidt hurtigt. Men indtil at vi finder noget andet at skrue i, som sædvanligt, så må I have det rigtig godt. Hej!